Tror I virkelig, at det her sted er hjemsøgt? Det kan vi kun finde ud af på en måde. Med mindre du får bange. Det er jeg ikke. Så værsgo, Tofa. Kom så. Bare kig ind. Du tør ikke. Sådan. Spørg ham. Hvad har du lavet? Jeg rørte næsten ikke hendes fod, og så flippede hun ud. Det var vildt fedt. Du er bare så barnlig. Og hvad er du så? 2 minutter ældre og meget mere moden. Skal vi gå ovenpå og få pakket ud på jeres værelser? Hvor det der griner. Har du givet Wyatt penge for at skræmme Zoe? Det var pengene værd. Kom og se det her. Jamen, bare fortsæt med at plage din søster, så beholder jeg alle dine lompenge. Der er ligesom ikke andet at lave her. Da jeg var på din alder, der boede jeg mere eller mindre i skoven derude. Jeg gik på opdagelse, legede, fik masser af frisk luft. Vi glæder os til at komme ud hver sommer. Så er en af os haft en god barndom. Ref. Der er kun gået et par dage. Giv det en chance. Sulphur Springs overrasker dig måske. Disney Channel.